Hej sammen. Vi er tilbage, og vi skal spille Rocket League igen. Så ja, hvorfor? Nå ja. Okay. Sådan der. Så er vi i gang med at gå. Yes. Computer. Mobile. Ja, det tager det ikke. Jo, hvordan viser jeg? Ja, kom du lidt. Du har please ikke det, jeg har sagt. Okay. Jeg prøver. Hvorfor? Og lidt vis der på bolden, så. Og så er jeg her. Den tror jeg. Ikke bare var det var. Jeg ved heller ikke. Og så misser jeg bolden. Og så bomber det. Okay. Det er vandår. Oh my days, bro. Jeg kan ikke finde noget om bolden i dag. Er det man ude i også? Hvor det er det? Hvad? I satans var det? Har vi spørgsmål? Ikke bare mig, hvad det er, at vi er en det. Jo, så! Oh no. Psycho? Oh, I mean, a psycho. What am I talking about? Jeg rykker. Rykker nu! Og det, åh. Okay, så. Jeez. Okay, så. Så viser jeg til dig også selvfølgelig. Okay, skriv ned i kommentarerne, hvis jeg har nogle idéer til nogle spil, I synes, jeg vil blive gode til, eller spille på kanalen. Oh my god. Ja, men jeg ved ikke, hvorfor er det, jeg har så højt penge? Ja. No, hvordan mister jeg? Er du klog? Hvad er det der? Hvad? Hvad er det der? Au.
Jeg har den. Jeg har den slet ikke. Jeg er cooked. Hvordan er han brug for højt skud? Eller ikke højt skud, men hårdt skud. Ej, 102 kph. Damn. Og han kan få fuld speed ind i bolden væk. Yo, how am I missing the ball? Damn it! Damn it! Man, you see me right now? Jeg tror ikke, det er så højt. Jeg har virkelig brug for at lære, hvordan man laver skiflip. Og jeg kan bruge det som sage. Er det et lille rødt reset? Det var det værste flip, vi ser i hele verden. Nå, nej, det er det. Og så kommer jeg til at gøre det der. Og lige stemme en boost. Bang! Ja, easy win her, dude. Easy win. Er det også et mål? Er det et mål? Er det et mål? Det her, det er for nemt. What a game. What a game, guys. It's a small